Her er vi på vej sydover fra La Coruña ned mod Kormebugten. Og vi har sådan en nakken på tværs. Det blæser 14 knop, 7-8 meter per sekund. Og ja, vi sejler dejligt på sejl. Det er jo bare skønt. Der er ro på besætningen. Johan sidder og læser og fisker. Roser og Rikke ligger i cockpittet og hygger sig. Og skipper går rundt og nyder sit dejlige skiv. Det dejlige vand. Og at vi sejler så dejligt og endelig har fået medvind på cykelstien her. Det er pragtfuldt. Vi har en halv meter dønning med indimellem kommer der sådan lige et par store ude fra Atlanten. Men det er pragtfuldt det her. Vi skal lige prøve at vende os om. Derude foran, der ligger Eftityr. Og inden om bagbord, der har vi Islas Isaga. Som jo runder sin tid. Vi sejler 6,5 til 7 knop. Vi har rebet storen, fordi vi synes, der var lige lovligt meget vind sidst vi var ude at sejle, og så ville vi sørge for, at den var rebet, når vi nu tog afsted i dag. Vi vidste ikke helt, hvor meget vind der ville komme herude. Der var lovet op til 25 knop, og selvom det er medvind, så kan det alligevel godt give lidt vind i sejlene. Og så bliver den faktisk lidt lugarig. Det er ikke sjovt.